hændelser, som jo aldrig er blevet noteret nogen steder. Nej. Men det er der aldrig. Der er ikke et kæft, der kender til den historie, eller? Nej. Men det tror jeg da ikke. Og jeg mener, den krig der, den er bare færdig. Ja, den er bare færdig. Ja, ikke? Indtil næste, den kommer jo. Du må godt fortælle mig lidt om, hvad der sker. Så lå vi der. Ja, det har været omkring den 20. juni. Ja, i Cape Town, altså. I blev afmønstret jo. Ja, ja. Og som sagt, så var det skipperen, der skrev det. Ja, ja. Og den skrev han den 15. august Ja. 1940. Og der skrev han Cape Town. Ja. Så der må I altså ligge dernede. Ja, der mønster vi. Vi mønster der. I mønster af. Jeg mønster af og mønster igen. Ja, på Zealandia, ja. Ja. Men Hasierne ligger i Durban. Matros. Jamen, der skal du have det her. Der skal vi have de der inde imellem, ja. Det her. Ja. Den gælder ikke mere, de der. Ja. Men det er jo... Så nu kommer altså den 10 imellem der, ja. Og de ligger nok ikke i rækkefølge, de Nej. der. Der står også Durban. Det skal nok være Durban alt sammen. Der kan tage en af dem. Durban. Også i Norge. Danmark. Her står ikke nogen ting. Jo, her står den 16. i 8. Ja, det er den første. Det er den første. Ja. The 16th day of August 1941. Og der står Cape Town, ja. Og hvor lang tid er sådan en gældende? Der gælder et år, ja. Ja. For dem, det er den i 40 og i 41 bliver der så skrevet Durban. Ja. Og hvad sker der i det år? Det må vi nu følge op. Ja, du ved, der i Cape Town. Så når vi har ligget der en måneds tid, så hører vi i det fjerne et musikkorps. Det er en lang kaj, der vi ligger en pier, Ja. som Christian og Nielsen havde lavet i sin tid. Ja. Du var ved at føle dig hjemme, Lisa. Ja. Og der kommer nærmere og nærmere, så er det 100 mand stærke, sådan sækkepiverregiment. Ja. Og de kommer ombord og giver franskmændene besked på at aflevere deres våben. De har jo våben, revolver og, Ja. og hvad det hører til. Og de må lægge det hele på dækket. Og så kommer der en pram langs siden, og vi hænger en stormlejder ud. Og alle franskmændene bliver puttet ned i prammen. Farvel, franskmænd. Og de sejler væk. Farvel, franskmænd. Jeg ved ikke, hvor de går hen med. Og så sætter vi det danske flag op igen. Ja. Vi skifter altså flag igen. Ja. Og jeg er stadigvæk samme navn nu, altså. Ja. Ja. Det har jeg. Her står Durban, og så står der Oversea. Og så står der hoved i Moritsen, født på Færøerne, og så står der A.B. Sailor i Cape Town, og du får den næste stempel i Durban. Very good. Ability and in general. Ja. Og du har skrevet under på det også. Ja. Skipperen, han her måske, jeg ved ikke, hvad han... Nej, det står der ikke noget, det er også i mig. Det er den samme skipper her hele tiden. Ja, det var ham, vi havde hele tiden. Er det der også en af dem? Jeg har fået medaljer jo. Nå. 4 medaljer. Nå. Dem støver du af en gang imellem? Hvad? Støver du dem af en gang? De ligger pakket ind, du ved. Ikke de her. Ja, det er rigtige. Ja, det er også de rigtige. Det kan du få lov at sige. Ja, det skal vi have med nemlig. Altså nu overtager englænderne skibet. Ja. Men de har jo stadigvæk en fransk last ombord, ikke? Jo. Ja, det er kakketøj. Ja, men den er helt fuld lastet. Med alt muligt gummi og alt, hvad der hører ude fra Østen, du ved. Ja, som vi skulle være hjemme. Som vi skulle have været afleveret i Frankrig. Ja. Nu kan jeg spørge med det samme, jeg husker det sådan set.
Hvor får I løn fra? Hvad får I løn? I hyre? Ja, ved mønstret i Kaptårn. Ja, du? Ja. Jamen, før... Der fik vi ikke noget. Vi fik ikke noget. Du fra Østen af? Nej. Ikke fra dengang. Franskmændene betalte ikke noget. Nej, du fra Saigon? Nej. Vi får slet ingenting. Ikke noget. I fik ingen hyre for at sejle hele den tur? Nej, nej. Med kvinder og børn og ned til Madagaskar og... Nej. Det hele skulle ordnes, når vi kom til Frankrig, fortalte de det. Men vi kom jo aldrig til Frankrig, og franskmændene blev smidt i land, og... Du har masser af penge til grundmassage. Ja, det... Der må stå en lille formue, du. Ja. Vel se komikken der. Jo. Det kunne de altså blive, ja. Ja. Men ja, det vil vi selvfølgelig ikke noget om de har betalt for skibet. Det har de jo heller ikke. Hvordan det foregår, det kan jeg ikke svare på. Nej, det ved du ikke. For i midlertid har de jo ikke nogen forbindelse med Danmark mere. Nej. Altså franskmændene, mener jeg. Nej. Den blev jo også overbrudt. Men altså, hverken besætning eller noget fik nogen løn, men de har der noget at købe proviant for. Ja, proviant fik de, ja. Det fik de altså. Det må I have fået det derude på franskmændene. Ja, det må franskmændene have ordnet. Jamen, I har de der... Vi har jo også kølerum ombord. Vi har noget liggende ombord jo. Ja, men I har de der 4-5 franskmænd at følge på, eller hvor mange I nu har med på det rejsen også. Ja. Det fik jeg heller ikke noget for. Havmesteren har jo ikke fået noget på det heller. Der kan man se, hvad man kan få råd sig ind i. Ja. Så var det, vi gik der fra Cape Town til Durban. Skibet skulle hjemskrives i Durban. Og det var den 16. august. Ja. Vi kommer til Durban. Og så lå vi der nogle tid. Og så begyndte vi at laste. Skibet blev overtaget, og vi begyndte så at laste. Det er jo en last. Ja, det blev taget ud, alt det der. Det blev taget i land. Det sagde de med tilbage igen til Durban. Nej, det tog de. Ja, det tog vi til Durban. Det blev låst at komme i land i Durban, så tog de. De har taget det hele. Franskmænd, eller sydafrikanere. Ja. Ja, det tog de alle sammen. Ja. Så I gik i ballast tilbage. Vi kom slet ikke tilbage til Cape Town. Så begyndte vi at laste, sejle for krigen, sejle for Sydafrika. Og begyndte at laste tanks, alt muligt krigsmateriel, og tropper havde vi også. Derfra op til Mombasa i Kenya. Frem og tilbage. Det tog kun 14 dage. Hver rejse. Kenya, du ved, det er jo hovedstaden i Kenya, der Nairobi. Nå. Men Mombasa... Det er over. Ja. Mombasa, den ligger jo... Det er en fin havn. Ja. Dejlig havn. Ja. Jeg sad og tænkte på Østen, men det her nu i stadig i Afrika. Jo, i Afrika. Østafrika. Ja. Så gik vi... Efter italienerne var kommet med i krigen også jo. Og de havde jo nogle tropper dernede i Abyssinien og Italien, Somaliland og hvad det hed dengang. Og efterhånden som de blev de jo slået, de her italienere, blev taget til fange, du ved. Så kom vi længere og længere op, forbi Mombasa op til Somaliland. Der lå nogle byer der var heller en kaj der. Vi lå ud til søs og lossede det her krigsmateriel. Men fik du egentlig fortalt mig, hvor gjorde jeg det guld i stedet her, bror? Guldet kom i land i Bangkok. Ja, det kom i land. Ja. Jeg ved ikke, hvad det langt bort fra alt havnen og alt det. Jeg ved ikke, hvad det hed, det hvor vi lå. Men det er langt uden for Bangkok. Der var ingen, der vidste, hvor det kom hen. Nej, men var det første, de tog landet ind i lossede skibet? Ja. Så der kom ikke flere folk? Der kom ikke til kaj før. Nej. For det var væk. Men der var ingen sørøver derude dengang? Nej, det var det ikke. Men åbenbart i det er det masser af nu jo. Ja. Det er vældig, som det går til nu. Ja. Nå, det var det, jeg havde glemt at spørge om. Det var godt, jeg huskede det også. Ja. For vi skulle da gerne have det guld afleveret på rigtigt sted. Ja, det skal vi. Nå, du er i gang. Men så gik vi op. Der ligger en havn der på østkysten af Somaliland. Berbera hedder den. Ja. Og ja, det er lige meget med de navn, ikke? Ja, jo, det er ret at have den. Nå. Det giver lidt andet, som hvor langt vi er kommet væk. Ja. For der går jo det første år med alt det der, kan Ja. Det går vi netop et år.
sejlede I frem og tilbage der. Ja. Men det Og er vi ikke... kommer længere og længere op, efter så hånden, som italienerne bliver slået Nå, og taget til fange. Og så begynder vi at sejle med krigsfanger. 2 gange havde vi. En gang havde vi 1100. hvor skulle jeg det med? Ned til Mombasa. Nå. Det blev kom i land der, så ind i landet det der. Ja. Jeg ved ikke, hvad det har brugt dem til. Nej, men 2 gange. var det araber, det var da ikke nære? Ja, det var italienere. Men det var italienere. Ja, italienere. Ja, vel. En gang havde vi 1100, en anden gang 600. 2 gange havde vi. Sejlede vi med krigsfanger. Det var svært for sådan et skib. Nok var det da et godt indrettet skib, men Ja, men de her fanger, det kom ned i lasten. Det blev lukket lur op til luft på siderne. Og så blev de puttet ned i lasten, og så stod der vagter med gevær. Og der var ikke noget, var de det havde. englænder? Ja. Eller sydafrikaner? Ja, det var sydafrikanere. Ja. Men de havde ikke noget regnspalt eller noget som helst. Hvis skibet blev toppet der, så døde de som rotter. Ja. Der var ikke De kunne noget. ikke gøre noget ved det, jo. Ikke spor. Nej. Nej. De havde jo ikke redningsmateriale andet til jer selv, og så lidt til det. Nej. Slet ikke. Hvordan var kostforplejningen der? I skulle Men også de have havde selv kostene. 1100 mand. Ja. Er det- Militæret, de leverede. Er de madpakket med til hele Ja, vejen? de havde jo sådan nogle. Det var konserves. Ja. Så slog de bare det her, hvad her, bajonetten Ja. i dåsen, og så fik de delt ud til det. Det er jo ikke noget med at gøre. Nej, men alligevel, man berørt af sådan en situation. Ja, Og have 1100 mand siddende nede i lasten. ja. De fik lov at stå på dækket om dagen. Ja. Men ved så nedgang, så blev de puttet derved. Ja. Og de måtte selv finde ud af, hvor de skulle sove. Det var ikke noget som helst. Det var ikke madrasser. De fandt nogle måtter og sådan noget rundt omkring. Nej, ikke noget. Heldigvis så var det, men det kan jo også være dræbende varmt. Nu kan man sige, at varmen der, de kan ikke fryse ihjel Nej, selvfølgelig. det kan de ikke. Men de Nej, kan da det var dø af varmt. varmen næsten. Ja. Dårlig luft i sådan en last. Ja, Og det kan også blive dårligt vejr derovre. det kan det godt. Men I sejlede frem og tilbage der. Så sejlede vi frem og tilbage. Og Der efterhånden... skete ikke nogen krigsulykker derude, vel? Jo, det skete sørme ikke. Sørme det mange, men... Jamen, tyskerne lå længere over med deres... Jamen, japanerne. Når de er kommet med nu, Japanerne kom den vej også. er de kommet med nu? Ja, ja. Og italienerne med. Ja. Italienerne laver ingenting. Nej. De var vel Det næsten gjorde ikke så meget. Nej. Nej. gjorde ikke så meget ved det. Men japanerne, de var jo ret aggressive. De var alle vegne. Og Og det var der var de, en masse skibe, der torpederede. Det var rundt Kæptårnet der. ja. Og rundt Kæpter, hvad var det? Ja. Tyskerne lå jo også dernede i Sydatlanten med deres store krigsskib. Ja. Over ved Buenos Aires og alt det der. Men I så aldrig nogen. Nej, kun én gang så vi en af de her. De havde de her raider, du ved. De havde altså de her... De havde nogle handelsskibe, der var kanoner på. Og du kunne ikke, man kunne ikke kende dem. Nå, De sejlede også under norsk flag og forskelligt. De satte bare et flag på, for at snyde, du ved. Ja. Og en gang vi var på vej op, der så vi sådan en, der lå langt væk, med nødflag på. Ja, vi sejlede bare forbi, du. vi skulle ikke op og... Han lå og lure, han lå bare, Vi skal ikke op og kysse ham. humbug, nej. Har I stadigvæk de kanoner ombord? Ja, det blev fornyet i Kæptårn. Der fik vi moderne kanoner, de her Bofors, svenskerne var fine, luftskyts, og vi fik også marinesoldater ombord, sydafrikanere, Og jeg fik mig til da at nogen passe til at kanonerne. betjene, Ja, Men ellers så sejlede I selv skibet. ja. Der var ikke noget, I var ikke under arrest eller fangenskab. Nej, det var det ikke. Nej. Og begyndte I nu at få hyre også? Ja, der mønster vi under sydafrikanske søfartsregler. Og den hyre, den var 1 pund mere højere end i England. Og det er krigstillæg. Ja, Det var 20 kroner mere. og det var noget sjovt, ja, det var så, at krigstillægget herhjemme, det er procenter. Det kan du huske, ikke? Jo. Men det var det ikke der. De fik alle lige meget i krigstillæg. Jeg husker ikke 10 pund, eller hvor meget det var. Alle liv var lige dyre. Ja, netop. Og det var en god regel, synes jeg. Men det var ikke stort, de var det jo fået 10 Nej, kroner om året, nej, det 200 det var det. kroner.
Men Nej. hvad var hyren der? Den var jo ikke så stor. Nej, det var den ikke. Men alt det hyre, du nu fik derude, eller I fik derude, hvad kunne I gøre? Men I kunne ikke sende dem hjem jo. Nej, men vi kunne gemme dem. Kunne I det? Sætte dem i banken dernede, eller ØK. I Eller, Durban. ja, det kunne vi. Så ØK er ØK har ikke nogen med Skive at gøre. nej, Men de har stadigvæk kontor. kontor dernede. Og man kunne gå derop og Nå. snakke med dem. For I mener, det var jo også en risiko for jer at sætte pengene i en bank, for det var ikke sikkert, at I nogensinde kom dermed, og det kunne Nej, også det er klart. Nej, nej. blive ødelagt alt sammen. Ja. For I var jo klar over, at der kom en dag efter den jo. Ja. Men I nu altså lige ude og sejle der frem og tilbage, og Zelandia var et godt skib. Ja. Og den kunne sejle uden havarier. Ja, det gik heldigvis godt. Ja, ikke? Hvad det angår. Og mandskabet, kunne I alle sammen holde ud hele? Nej, det kom til ved. Der var mange, der mønstrede af efterhånden. Nå. Og det var ret få, der var med skibet hjemmefra. Da vi kom hjem. Kunne de møste af i Durban? Ja, vi kunne mønstre af en gang om året. Når vi mønstrede, det kunne vi godt. Det. Men hvad kunne I få ud af det? Ja, så måtte de gå og... De kunne sagtens få hyre igen. Nå. Men altså, mange af dem begik jo ned. De fik et andet skib, og så blev de torpederet og druknet, du ved. Mange af dem. Ja. For jeg kan sige, at nu er du 41, du er stadigvæk i Durban, eller det er stadigvæk Durban, det gælder. Nu er vi oppe i 42. Ja. Og 42 til 43, der er også Durban. Og fra 43, 44 og 44, 46, der er 2 år. Ja. Det er det sidste afsnit. Ja, knap 2 år altså. Nej, det er fordi det er 4, den første i 12. 44, den 30. 1. 46, der var det 2 år. Men der er altså kommet ind i det næste år, inden du laver omvandsført det. Det var en meget sjov samling, du har der. Men det gik altså, I sejlede stadigvæk under Durbans flag, eller rettere sagt Sydamerika. Ja. Og hvad havde de et flag der i Sydamerika dengang? Hvad? Det var ikke Union Jack, altså det var ikke engelsk flag. Nej, forstår du. Sydafrika, de har deres eget flag. Ja. Og det har de stadigvæk, det samme. Ja. De har, i Sydafrika, der er 5 provinser i Sydafrika. Ja. Og det er også i deres flag. Det er jo, hvordan er det, hvis man har en lommebog, så kunne man se det. Men det er lige meget. Jeg tror nok, jeg kan huske det om det. Og så sejler vi, men det her sydafrikanske flag, det kunne de på daværende tidspunkt ikke. Det havde de ikke lov til at bruge uden for 3 sømilgrænsen. Ja. Så brugte vi engelsk flag, det engelske, det blå indsejl, det blå, du ved. Ja. Engelskmændene har jo forskellige, det hvide, det er ordensflag, og rødt, det er handelsflag. Ja, så er der den blå der, det blå, det er vist. At det var admiralitetsskib. Ja. Det var fint, ikke? Det satte vi så på. Men I havde vel også en befalingsmand ombord? En engelsk befalingsmand? Ja, vi har jo, ja. Og foruden af jeres vi har jo en masse officerer for flåden af herrerne. Ja, som er med ude. Var Durban som sådan egentlig med i krigen? Ja. Var de det? Ja. Men det er da England, som har erklæret den krig, så det Durban har vel egentlig ikke... Det var jo afstemning jo. Ja. Om det. Og det var nogle få stemmer. Som det var meget... De her boer, de kan ikke fordrage englænderne. Nej, det kan de ikke. De husker dem fra boerkrigen. Ja. Og så var der ham med premierministeren. Han havde genret Smut. Ja. Ham, der var premierminister dengang. Ja. Og de fortalte, vi havde altså ofte håndværkere ombord. Ja. Det blev lavet om på mange ting. Ja. Det blev sat kanoner på, og det var meget, der blev lavet der. Og så var der en, der fortalte mig, at ham gennem Rasmus, han skulle være hængt for længe siden. Ja. Og det var den største forræder, de nogensinde havde haft. Han var jo med borgerne, da han var ung, som general, du ved. Ja. Der var sammen med borgerne. Ja. Men da borgerne havde engelskmænd havde vundet krigen, så det fortalte ham her. Der hoppede han over til engelskmændene. Ja. Men han er meget.
De var jo lige ved at næsten blive indfødt, da I må jo have haft et vældigt kendskab til forholdene dernede. Ja, ja. Og I har også kendskab til deres apartheid. Ja, meget. Ja. Meget endda. Vil du udtale dig om det? Har du det? Mamma? Vil du udtale dig om apartheid efter din mening? Det kan jeg godt. Altså nu er det... Jeg husker ham, Knud Andersen. Ja. Den berømte eller bekendte. Ja, ja. Som sejlede med monsunen, du ved. Ja, ja. Jeg har lige haft en bog af ham, men jeg kan ikke læse ham mere. Og... Jeg kendte ham godt. Ja, han fortæller... Hans søn var i hus, ja jo. Ja, ja. Jan. Ja. Jan Andersen. Ja. Han fortalte en gang, han kom hjem og så, han bommede sig igennem, du ved, proviant og vand og alt det der. Sikkert, han fortalte jeg ikke noget. Han kan komme ind til, og det stod i den her bog, at han kom til Sydafrika. Og de store globe på ham, ligesom, og siger, hvad vil du her i det land, som ærligt og reelt er stjålet fra nægerne? Ja. Du ved. Ja, siger han det, ja. Ja, det siger han i brevet der. Ja. Nå ja, det var hans måde at sige det på. Ja, ja. Men I havde ikke noget besvær med noget af det. Var der nogle sorte soldater imellem dem, I fik ombord? Nej, det var mig. Ikke de sydafrikanerne. Nej, det var det ikke. Der var ikke nogen, der var... Nej, det var bare hvide. Det var bare hvide. Altså ja, hollænder og... Hollænder og de bor og forskellige. Ja, ja. Så der var ikke andet der, for de deltog jo i krigen op på fronterne også. Ja, ja, ja. Men det gik egentlig godt. Det gik godt, og de var flinke, de her. Jamen, I klarede sig livet, og I fik sig land bjerget hele tiden. Ja, ja. I sejlede en god sejlads, så der var ingen, der jagede rundt med jer, var der? Nej, det var det ikke. Men I sejlede meget krigsmateriel. Ja, ja, hele tiden. Kom du på Østen i den tid også? Nej. Aldrig? Vi kom aldrig ud længere ud. Nej, fordi japanerne havde taget det hele ud af tiden. Ja, ja. Og der var ikke noget at komme efter det. Nej. I kom heller ikke til sejleren mere, vel? Nej. Men så var det her. Den her, det var en BMW-maskine selvfølgelig. Ja. Og den blev slidt efterhånden. Foringer der. Ja. Og de forsøgte at støve nye foringer dernede i Sydafrika. Men det kunne ikke holde. Og så var det en eller anden klog mand, der fandt på, at vi skulle over til Philadelphia. Og det kunne de. Det her jo, det her licens derovre. BMW havde de kunne lave den derovre. Ja. Philadelphia. Og vi kom så, vi lastede manganese ja. ned i bunden. Det er tungt som bare på. Noget dyrt nu også, ja. Ja. Det lastede vi ned i bunden af skibet. Og så uld ovenpå. Det har de jo en masse af. Ja. Og så derfra til Boston. Og I sejlede så til Philadelphia med det? Nej, vi først til Boston. Nå. Vi skulle have det her uld. Nå, det skulle ja, det var der også nogle tekstilfabrikker derovre. Ja. Og så derfra til Philadelphia, eller til, ja. Og også det her, Hertz. Ja. Men mens vi lå der, det var den 7. december. Den samme dag, altså i Boston, den samme dag som tyskerne går ind i Pearl Harbor og sænker... Nej, japanerne. Japanerne, ja. Ja. Og sænker hele den amerikanske flåde derovre. Og det blev jo en stor opstand. Der havde de jo slet ikke tid til at tage sig af vores maskine. Nej. Vi gik derfra så ned til at få tøjet dernede i en by, der hedder Chester. Ja. Men sig mig nogle gang med det samme. Alt den sejlads, I ligger og laver der på Afrika, det var aldrig i konvoj, vel? Ikke på Afrikakysten. Nej. I sejler alene, og I forsvarer jer selv, ja. Og I var bare heldige. Var der noget af det, der var mineret? Var der miner nogle steder, minefelter? Det tror jeg ikke, det var. Nej. Det var det. I sejlede de almindelige ruter, og ja. De følte altså ikke, ja, den var lige så farlig som en anden sejlads. Det var det. Ja. Men alt det andet, det var jo i da I gik til Philadelphia, der skulle I jo sønne om at så op igennem Atlanten. Der var det heller ikke konvoj. Ikke? Nej. Gik op langt med Afrikakysten, og så skal de lige tværs over, ja. Og i Karibia. Ja. Og så op til. Ja. I gik ikke ud i de store ruter, vel? Nej. Ja. Og der sænkede de en masse skibe der. Det gjorde de da. Det Karibiske hav. Mens vi lå et halvt år. Vi lå 5 måneder
inden vi kom til med det her maskinen, Nå, at de kunne lave maskinen, Ja. så lang tid tog det. de skulle altså støve de foringer før I helt, åbenbart før I helt kunne få den. Ja. Og det var altså så nødvendigt, så I kunne ikke undvære det. Nej, det kunne ikke. I satte altså både skiver og mandskab Ja, chance på altså man spil. kan godt køre med maskinen og tage koble foringen fra. Du en Ja, kan de ja, godt ja, tage, ja. ikke? Det ved du godt. Ja, ja. Men det dur ikke i længden nu. Nej, den kan jo ikke, den forbrænder jo alt for meget olie, og der Ja, bliver ja. jo alt for dårlig trækkraft, Ja, ja, og ja. der sker jo mange ting med det. Ja, ja. De kan jo selvfølgelig blive slidt op. Selvom vi så har nogen i reserve med hele Ja, ja. tiden hjemmefra. Men det var ellers et godt skive, og det var heldigvis et nyt skive. Ja, ja. Forholdsvis nyt. Ja, og den løb godt. Det var en Ja, det god gjorde fart, den gjorde. Ja, det 14 mil dengang, det var Ja, jo det var godt. god fart, ja. Ja, Og der var virkelig handig skive også, sådan med det var et løsning, dejligt skib, var det. løsning og lastning i det Ja, hele ja. taget. Ja, ja. Så I var kommer op og ligger op i Chester deroppe og venter på jeres foringer Ja, ja. i 5 måneder. Ja. Ja. Og så går vi derfra. Omsider blev vi jo færdige selvfølgelig. Ja, og nu er Ja. amerikanerne med i krigen. Ja, Nu begynder det først rigtig at blive varmt. ja, ja. Og der blev på vejen fra Philadelphia til New York, vi skulle til New York en last. Der gik maskinen igen i stykker. Men det er ikke længere, så der kan de sende maskindel afsted med flyveren, du ved. Og det kunne de. Det er ikke ret langt imellem. Nej, nej. Philadelphia og New York. Men sig mig engang, den her kun en maskine i en skrue. Ja. 5 cylinder. 5 cylinder på en maskine og en Ja. skrue. Ja, ja. Og det var jo det bedre, man fik dobbeltskrueskive. Så I fik et havari der, og inden I kom op til New York, Ja. kunne I bjerge jer selv? Ja, ja. I kunne altså gå ind for. Ja, ja. Den kunne godt have den. Ja, den halvdel fra en maskine, som man siger. Og så lastede vi der i New York. Fuld last. Alt lastbil. Alt det, de har der, jeg ved ikke, hvad der var. Hvad de har der, sager deroppe. I New York har de jo alt. Ja, Vi sad jo en del med cykler og symaskiner. ja, At de skulle bruge det til ude ja, i krigen, det ved jeg ikke, men det skulle vi. Der var ingen, der vidste, hvad der var i kasserne. Du. ja. Det fik I heller ikke at vide. Nej, nej. I lastede bare, og I skulle tilbage igen til Durban. Ja, ja. Vi skulle bage til Durban. Hvad nu lå det, brugte I så det engelske flag, eller hvad brugte I det år? Vi brugte det her Blue Ensign. Det Blue Ensign, ja. I brugte alt det danske flag. Nej, Det har heller ikke hjulpet jer noget, vel? ikke sprog. I har ikke nogen følelse af, hvordan stemningen var derovre, vel? Nej, I har ikke kontakt med nogen som helst, nej. om I var velkomne eller ej. Nej, nej. Så var det bare til at liste af igen uden konvoj. Nej, vi havde de her blims, du ved. De her luftskibe, du ved de her. Ja. Det kaldte dem for blims, ikke? Ja, ja. De var fuldt os i vej, et stykke vej ud. Det hjalp ikke mig, hvad kunne de lave? Men så forsvandt de igen. De kom ikke så langt. Der blev vel egentlig torpederet. Undervejssporene var vel helt over for Amerikakysten, var det ikke? Ja, ja, ja. Det var det. Altså, det er langs med Amerikakysten. Ja. Og japanerne var vel på den anden side. De var helt inde ved, jeg ved ikke, hvad der var japaner eller tysker, eller hvad. Det var en masse der ved Sydafrika. Ja, det var... Særligt rundt Cape Town og der. Ja. Der skal de jo rundt. Ja, der skal de rundt, altså. Men så der gik stadigvæk skivet tabt. Ja. Hvordan ser det ud med besætningen nu? Hvor mange er I ud af det der? Vi var, da vi kom hjem, var vi 8 mand tilbage. Af den oprindelige besætning. Både midtskibs og restauration og navigatører og det hele. Ja. I var der 8, der er holdt sammen? Ja, og så ved jeg ved, at der kun 3 tilbage. Er de 8? Ja, af dem, der kom hjem. Og i begyndelsen, I har altså startet med nogle 30? Ja. Det var vel almindelig besætning i sådan et skib? Ja, det var op på nogle 40 mand. Ja, for I har med restaurationsfolk. Ja, ja. I har tjener og drenge og kahytsfolk og... Men men de drenge der, de blev jo voksne mænd inden krigen holdt op, jo. Ja, det gjorde I. Du ved så,
Så mønster de er, det er jo, nogen forsvandt, de kom aldrig hjem, og de tog chancen nu. De tog chancen, selvfølgelig, de ville ikke gå der væk og hylstrenge resten af dagen. Nej, det kunne de heller ikke så godt. Og de var nødt til at prøve, om de kunne få det. Ja. Hvad, i midlertid, så er I parat til at gå hjem? Jeg forstår du så? Nej, det er jo... Det er knap nok endnu. Det er meget længere endnu. Nå. Men så kom vi en rejse op til Suezkanalen, til Alexandria. Det var det nærmeste, vi nogensinde var i Europa. I går op igennem Rødehavet der? Ja, igennem Suezkanalen og igennem Rødehavet der. Og der var det der går galt. Det var da tyskerne tog Kreta. Nå. Og det var på, de havde allerede dengang sænket en masse skibe i Suezkanalen. Ja. Der lå nogle vrak der. Den slæbte de bare ud til side, sprængte dem i stykker, ja. Og slæbte dem ud til side, så man kunne passere. Ja. Vi kom så til Alexandria, og der bombede de den Alexandria. Har I last? Ja. Krigsmateriel. Ja, alt sammen krigsmateriel. Ja. Og der lå, der røg mange bomber lige ved siden af, hvor vi lå. Var I inde i havnen? Inde i havnen, ja. Jeg husker, det var et pakhus, der lå der. Det fik sådan et pulver, du ved. Så der røg en tyk planke, der den kom farende ud igen. Der hvor vi lå. Det var tyske ståkast. Det var tyskerne, ja. Der kom det ned over Alexandria. Dengang troede de, at tyskerne ville efter Suezkanalen. Ja. Dengang. Det så har det været helt galt. Så har vi aldrig kommet tilbage igen. Ja. Men det gjorde de bare ikke, om de har. Det gjorde de altså ikke. De kunne ikke mærke alting. Nej, det kunne de ikke. For de lå jo også ude i Sahara jo dengang. Ja. Hvor langt var de var væk fra Alexandria, tror du? Det var sgu ikke langt væk. Nej, de var vel lige ved. De var jo inde i Egypten egentlig. Ja. Med den der Rommels her. El Alamein. Det var i Egypten. Ja, det var i Egypten, var det? Ja, jo. Så de var ikke langt væk fra, det var meget, hvad? Men Egypten var neutral i nu, eller hvad var den? Ja. Det var ikke med i krigen. Nej, det var de ikke. Men de var jo under engelsk overhøjde. Ja, det var de dengang, ja. De havde da en konge jo og sådan noget. Og en egen her. Ja. Men det var en oplevelse i Alexandria. Ja. Fik I losset den last? Ja. Men det her er en mærkelig oplevelse. Vi lå jo selvfølgelig og ventedes. Hvad var? Det var mig, der hørte det, det er ikke noget. Nå. Vi lå i Suez, altså på syd. For at vente på at komme igen. Og det var en søndag. Og jeg vidste, at jeg havde en lille radio. Jeg vidste, de sendte fra London hjem til Danmark. Men vi kunne selvfølgelig ikke tage noget ned i Sydafrika. På den dække, det var jo alt for langt væk. Og så slog jeg lige ned der. Det var sådan en lille Emerson, du ved. Og det første, jeg hører, det er min kones navn. Nå. Var det ikke mærkeligt? Jo, hvad? Nå, ja, det var da han læste hilsenerne op. Jeg er fra London. Ja. Til Danmark. Han sagde, jeg skal hilse fra den og den og den. Ja. Min kones navn først. Det første, jeg hørte. Men, det var min svoger, der bor på Færøerne, som havde sendt den her hilsen til London. Og så blev det læst op derovre. Det betød jo noget, det der. Det var mærkeligt. Så blev jeg glad, du. Ja, jeg kan huske, jeg blev så glad. Jeg havde tilfældigvis en flaske rom eller sådan. Jeg tog mig en lille en. Så var glad. Ja, det er sørme også en oplevelse. Det var det der. Men I kunne altså høre det. Ja, deroppe kunne jeg så godt høre London. Ja. Når han men det er ikke noget. Det er Sydafrika. Nej. Ikke på det der, ja. Nej, det knæv det der. Det gjorde det. Det knæv også herhjemme, for de satte jo støjsender ind på den også der lavstiltid. Ja. Men I skulle igennem Suez og hjem igen? Ja, det gik jo heldigvis godt. Det var jo næsten hjemme jo. Ja. Men de havde altså bombet Suez, almindelige fragtskibet der. Ja. De bombede lige med, hvad det var. Ja. Og de bare var skive. Ja. Italienerne var helt væk ud af spillet der. Ikke? Ja. Jeg var ikke med dem.
Det er ikke noget værd, italienerne. Nej, ikke til. Som, de var mest i vejen, tror jeg, for tyskerne. Det var tyskerne, altså. Det kan jeg godt, på den måde kan jeg godt forstå italienerne. Det kan jeg da godt forstå. Det var træt af det selskab. Ja. Men det er jo nok den almindelige mening. Men hvad I ville jo bare på, I skulle jo gøre det der, se for at overstå den krig. Ja. Men nu, så kommer vi ikke. Nu må jeg godt fortælle en anden historie. Det var på vejen fra Durban op til Suez. Det var lidt nord for ekvator, på graden nord for linjen. Der faldt jeg ikke over bord en dag. Og det var på grund af, at vi mistede en redningsbåd. Altså soldaterne, vi havde soldater med, de her tropper. Og de sagde alle vejen, du kunne ikke holde styr på de her. Bådene hang jo udenfor, svinget ud. Og de sad i båden, 2 mænd sad op i redningsbåden. Og så faldt den pludselig ned. Jeg trukket i udløsen. Ja, den blev trukket. Vi kunne ikke se, hvordan det gik til. Vi mistede båden selvfølgelig. Og den faldt ud i den ene ende. Kun den ene ende slap. Og blev hængende, du ved, så. Ja. I den ene ende, sådan. Det er forfærdeligt. Og det var lige ved spisetid, ved halv 6-tiden om aftenen. Nej, det er ikke rigtig nok så. Nej, det var det ikke. Men det er der ved skumringen, er det ikke? Ja. Det blev pludselig mørkt, jo. Ja. Og jeg gik ned i båden for at hugge den her talje fast igen. Vi havde overhalet den, vi måtte overhale den op på dækket, for det kunne ikke nå. Ja. Og da de hæv op et stykke, jeg kunne ikke se, men der var en brændt vandret, der slap det igen. Og jeg tænkte... Du var i båden? Jeg var i båden, jeg faldt i vandet jo. Da båden faldt, så faldt jeg ud af den og... Ja, ned i vandet. Ned i vandet. Og hvad med en redningsvest? Da jeg kom op igen, der var båden væk, du ved. Der var den anden ende også sluppet. Og der var sådan en meter fra loklinjen. De havde stoppet skibet. Ja. Og jeg begyndte at svømme efter båden. Men det var ude i monsunen, det var blæste meget. Ja. Så... Og der var ingen folk i den mere? Nej. De blev pillet, vi var i konvoj. Og de satte en båd ud og bjerget. Ja, den ene sad i klemme, så ham kunne vi selv bjerge. Men den anden faldt også i vandet, men blev pikket op af et andet skib. Ja, I havde følgeskab der. Ja, det har vi. Og du lå nede og... Så tænkte jeg ved mig selv, jeg tænkte først, at nu var min sidste time kommet. Ja. Så tænkte jeg, at det her med at svømme efter båden, det kunne jeg ikke nytte noget. Den drev meget hurtigere, end jeg gjorde. Den var større og stor. Ja. Og så holdt jeg mig bare flydende jo. Men det tog 2 timer, inden de fik mig igen. De satte en båd ud, og det er ikke nemt at finde sådan en mand, der ligger ude på havet, du ved. Det er næsten umuligt. Ja. Det er sådan en nordlig høstak. Ja, det er det. Og det er næsten umuligt at sige. Og så fandt jeg en redningshage, en borshage. Ja. Den var faldet ud af båden, og den fandt jeg og fik fat i, og jeg lå og stak den op. Den kunne stikke lidt i hvert. Og det var så høj sø, så det kunne slet ikke se skivet, og alle de her 4 master, den havde nået, det kunne slet ikke se. Men omsider, så kom de jo. 2 timer? 2 timer tog det. Det er lange timer. Ja. Ja. Og du havde jo tøj på, og der... Nej, det smed jeg. Jeg havde et par shorts, du ved. Ja. Jeg smed det, jeg havde. Ja. Og du har ikke olietøj eller noget? Nej. Det. Hvad... Men det var altså jeres egen redningsbåd, der kommer og fandt det? Ja, de satte en båd ud. Ja. Og det var en robåd, ikke? Ja. Der stod han og råbte skiberen, hold ud, du ved. Men det er sådan et skib, det. Den her er kun en skrue, nu har de både skruer i staven og... Ja, den kan sådan vende jo, den vender jo... Ja. Den er jo langt væk, før man får den jo. Og inden at det så siden, den stopper og alt det der. Men det var da en oplevelse. Det var det. Ja. Så der jeg havde heldigvis ikke slået mig. Nej.
Og du har ikke brækket nogen lemmer ved Nej, det der, fordi det er farligt med de der både. Det var jo den her ulykke, der trak en snor. Jeg ved ikke, hvordan det går til, du. Men bådene var fulde af alle mulige slags tøj og alt under krigen der. Og de gemte også noget inde der, hvor de her kroge er, ikke? Om det er faldet ned af noget, der har skubbet til det her, det ved jeg ikke. Men den båd fik I ikke igen? Nej, den forsvandt. Så nu mangler I altså også en redningsbåd. I har mange mennesker ombord i forvejen. Ja. Ikke? Der var fyldt med folk alligevel. Ja. Så I har ikke noget at bruge redningsbåden til, for der var ingen chance. Nej. Det var det. Men alle de der soldater, der sejlede med jer, det var vel sådan, ja, det var vel en lysttur for dem. Ja. Så det er alvorligt. Ja. Og vi har også kvinder med. Ja. Der var mange kvinder, der joinede op under krigen. Ja, det var det, ja. De kom ikke ud til fronten og slås. Ja. De har jo også brug for kontorfolk. Ja, men der var også nogen til opsejling bag fronten. Ja. Og alt muligt andet. Ja. Så dem, ja, de skulle jo også med. Men det har været en blandet forretning. Ja, så da jeg kravlede selv op ad lejden, du ved, og gik hen og tog mig et bad, og så sendte skiberen en bud efter mig. Det har jeg sejlet sammen med ham i mange år. Ja. Så sagde han, tak for din død. Ja. Så fik jeg et ur. Sådan et ur, han havde liggende. Et ur og en flaske. Hvad var det andet, jeg fik? Der skal vist ske et ur. Jeg tror nok, ja. Det var meget pænt. Og så fik jeg også fra telegrafisten, og det var en englænder. Ja. Og han var skotte. Og anden styrmand, der fik jeg også en flaske. Ja. Og så klappede de. Det er første gang, nogen har klappet sådan. Og råbte hurra, du ved, når jeg kommer ombord igen. Ja, men det har også været spændende for dem jo. Det har det der. Ja. Men I har jo, altså nu, der var altså ikke så mange af jer tilbage nu af de gamle besætninger. Nej, så der var 6 mand tilbage. I Tirftan, hvor de vel foregår det hele på engelsk, vel? Ja. Altså jeres roerkommandoer eller jeres lagtskibsfolk. Ja. Har I også fået engelske navigatører? Nej, det var danske alle sammen. Og de blev? Ja. Maskinfolkene? Ja, de blev også delvis. Ikke alle. Der fik vi sydafrikanere også. Imellem. Men I måtte altså Tirftan lægge jer til at føre engelsk? Ja. Dagligdags? Ja. Og hvad med restaurationsfolkene? Ja, de var danske. Hovmesteren og bageren og tjenere. Der var nogle drenge, de var sydafrikanere. De kunne måske stadigvæk få rugbrød? Ja, det kunne vi. Ja. For vi var nede Men så omsider, så blev krigen jo færdig, og i Afrika. Tyskerne blev jaget ud af Afrika, og de kom op til Italien, og den vej op. Ja. Så fandt de på, at vi skulle ned til Sydamerika med kul. Ja. Vi lastede kul i Durban, ned til Buenos Aires og Rosario, og havde hvede hjem igen. Hvede. Ja, hjem, nu siger du hjem, det var til Durban. Altså til Durban, vi kan sige hjem. Ja, det kan jeg tænke mig. Det har været så længe. Og vi var 4 rejser dernede. Ja. Da krigen begyndte at stille lidt af i Sydamerika også. Ja, i Sydamerika, de var ikke i krig. Nej, men der var ballader nede med. Ja, det var det også. Og de skulle jo bådene i sænk uden for La Plata. Ja. Kan du huske den her tyskeren, hvad var den hed? Ja. Der blev sænket. Ja, den gik derinde og sænkede sig selv jo. Ja. Der var meget ballader med det der. Ja. Men det hørte man jo, hvad det var det. Men I havde nogle dejlige rejser der. Det var vel en kort og dejlig rejse. Ja, det var ikke i konvoj heller. Nej, det var bare en hjem. Det var så langt sydpå. Ja. Bare frem og tilbage. Men så kommer den store dag selvfølgelig. Ja. Den 5. maj, som blandt andet er vores bryllupsdag. Nå, så du kunne fejre den der. I Durban, vi skulle have sejlet til Cape Town, eller til Sydafrika. Ja. Eller Sture. Til Buenos Aires. Ja. Den 5. Ja. Klokken 8 om morgenen. Ja. Og der kommer besked af krigen er holdt op til. Ja. Og så sejler vi til. Var I lastet?
Ja, vi lastede med kul med kul. ned til Buenos Aires. Hvor Rosario lå vi jo. Og der også kulden. Men I måtte fortsætte at sejle. Det var vi ikke mere Vi snart. fortsætter. For det tager lang tid at inden sådan et skib bliver afleveret. Det er ikke sådan bare lige. Nej. Du ved, når de tager sådan et, det tager så langt. Det var første side af andet bånd, og vi vender båndet og fortsætter, men vi kører båndet ud først, så vi begynder ved begyndelsen på det næste. Vi kører båndet færdigt,